grønne nisse rejste fra land og rige rundt. Den ledte efter mening, som ikke gjorde folket ondt. De blå nisser har taget Mads med til Ringkøbing-Skjern Kommune, for Mads har et stort hjerte for landdistrikterne og for landbruget. De ønsker at passe på de mange mennesker, som har valgt at bo ude på landet, hvor der er lidt længere mellem husene og naboerne. Mads har lovet at hjælpe nisserne med at få mere sund fornuft ind i byrådet, og Mads har garanteret, at der ikke skal sættes mere industri op på markerne, som naboerne ikke ønsker. De industrianlæg, som man ønsker at sige er grønne og godt for klimaet, er det nemlig ikke altid. Det kommer helt sikkert til at hjælpe på julehumøret, og det var en meget vigtig opgave at få julehumøret tilbage i julekuglen, som allerede er mere klar i farven og på vej i den rigtige retning. Det var som om en ny bevægelse var på vej ind over landet. De blå nisser fik hjælp fra andre i kampen med at få julestemningen tilbage igen. Regeringen havde en drøm om, at kirkerne ikke skulle have så meget magt til at gøre indsigelse mod vindmøller og solceller. Men der var flere fra kirkerne, der råbte op, og så fik de lov at bevare deres ret til at sige nej tak til jernmarkerne og vindmøller i nærheden af de smukke kirker. Der var også en ven af de blå på Christiansborg, som nisserne havde mødt. Hun var både blå og grøn på en måde, og hun var en god ven til den skønne kvinde, som var Masses formand. Inger og Mona var gode til julestemning, for de gav hinanden gaver, selvom det slet ikke var jul endnu. Det var rigtig god stil. Mona havde lige sagt, at hun syntes, at man skulle se på andre muligheder end vindmøller og solceller. Hun talte om noget grøn energi, og det var de blå nisser spændt på at følge. Kunne det mon også få julemanden til at tænke på julegaver? Den grønne nisse rejste fra sted til sted og søgte svar, men sjælen gav det mening, og sjælen var det rart.